Nå, Christine, er du klar til at lære om kongruens? Ja. Meget spændende kongruens. Ja. Ja. Ved du, hvad kongruens det er? Nej. Nej. Okay. Tell me. Kongruens, det er, når der er overensstemmelse mellem subjektet og verbet. Det vil sige mellem krydset og bolden i en sætning. Og på engelsk, der bliver det kaldt subject-verb agreement. Og nu er det jo på engelsk, at vi snakker i dag, eller på engelsk, du skal lære det, fordi det er på engelsk, at det er lidt tricky. Fordi når du skal bøje et verbum på dansk, så skal du faktisk ikke bøje det, fordi den er ens. Ligegyldigt hvilken person og tal, der taler om. Det tester vi lige. Nu tager vi lige et tilfældigt verbum. Jeg tænker lever. Hvad tænker du? Ja, det er en god idé. Ja. Så prøver vi lige bare lige for sjov lige at bøje det på dansk. Så siger vi lige jeg Lever. du Lever. han hun den Lever. vi Lever. I Lever. de. Lever. Ja. Der bøjer vi den ikke, men sådan er det ikke på engelsk. Der skal den bøjes. Så vi prøver lige at tage den på engelsk. Der hedder det I live, you live, he, she, it lives, med S på. We live, you live, they live. Så det er simpelthen her ved he, she, it, tredje person ental, der skal der et S på, når man skal skrive et verbum. Hvad så med datid? Ja, i datid, der er det lidt anden sag, Stine. Der er der nemlig bare det samme. Der hedder den lived, I lived, you lived, he, she, it lived, we lived, you lived, og they lived. Så der bøjes den ikke. Der er det bare det samme. Men her er der også tale om et regelmæssigt verbum. Live er et regelmæssigt verbum. Der findes nemlig også uregelmæssige verbums. Et eksempel på det kunne være to be. Prøver at bøje det også, bare lige for sjov skyld. Ja. Det gør vi. Det er nemlig sådan, at de her uregelmæssige, de bøjer sig lidt efter deres eget hoved. Der har vi ikke rigtig så mange regler, som der ellers er for de regelmæssige. Så den hedder to be, der hedder det I am, you are, he, she, it is, we are, you are, they are. Så der kan du godt se, der holder den ikke rigtigt. Så hvis vi prøver at tage den på i datid, der hedder den nemlig I was, you were, he, she, it Was. we were, you Were. they Were. Korrekt. Super godt. Der kan du se, der er den igen uregelmæssig, for så er det her, der bliver den bøjet anderledes, både op ved I og nede ved he, she, it. Det er et uregelmæssigt. Andre uregelmæssige verber kunne være run og eat. Det er også nogle eksempler på uregelmæssige verber. Dem skal man lige være lidt opmærksom på, fordi de bøjer nemlig ikke helt efter bogen. Nu ved du, hvad kongruens er. Var det ikke super spændende? Det var mega spændende. Det er godt at høre.